Velkommen til Dancom TV og til TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter, hvor sendetider de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse er sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera. Man kan aldrig blive for gammel til at lære noget. Det kan Gitte Kær på 68 år bekræfte. Hun har skrevet en bog, der hedder Med mor på nettet. Og hun er simpelthen så frisk. Hun har en fantastisk dygtig søn, som hele tiden udfordrer hende, og de har det rigtig godt sammen. Hun har skrevet en bog, og hvis der er nogen, der køber bogen og er kommet i klemme og ikke kan komme videre eller har problemer, så skal man være hjertelig velkommen til at møde hende. Hun er fantastisk frisk. Gitte, gammel kone, begynder at arbejde med computer i en gammel alder. Hvorfor det? Ja, det er jo ikke en gammel alder, jeg begyndte at arbejde med computer. Det har jeg gjort hele tiden. Jeg har egentlig været ret meget fremme. Men det er jo nok på grund af min søn, der hedder Henrik, og som bor i New York. Han er meget, meget dygtig, og han har ligesom trukket mig med. I hvert fald har jeg været den bagved, der betalte. Og du har gerne ville holde kontakt med ham, fordi Henrik har ikke... Han er bosat sig nu i New York, men han har rejst hele verden rundt. Henrik har boet hjemmefra, siden han var 19. Han boede først i England og nu i New York. Og grunden til, at vi egentlig kom på den tanke at lave bogen, det var en eftermiddag, han ringede, og så sagde han, har du 3 timer, hvor vi kan hygge? Ja, det kunne vi godt. Så sagde han, nå, men så viser jeg dig lige bygningerne her i New York. Han sad i et hotelværelse, og jeg sad i Udby, hvor jeg bor. Og så hyggede vi i 3 timer. Han gik ned og hentede kaffe, og jeg hentede te. Og vi havde det sådan, det var rigtig family. Og kort tid efter, der sad han i London, hvor han boede dengang, og så der var vi på nettet sammen, og så pludselig så sagde han, au, der spildte jeg kakao i den helt nye hvide sofa. Og han havde en meget skrap veninde på det tidspunkt, og tænkte, kors bevares, hvad sker der? Og så varede det lidt, og så kom der tilbage igen, og hun tog det nogenlunde pænt. Og på det tidspunkt, de 2 anledninger, der var vi family igen. Og det gav jeg tanke til, sagde Henrik, flere møder, de burde være på nettet, fordi det er gennem nettet, man holder kontakten med familien. Og det gælder også Facebook. En mor på nettet, hun kan simpelthen holde kontakt. Hun kan se, hvad der sker, hvad laver børnene. Og i starten, der kan hun bare sådan lige klikke, synes godt om. Og efterhånden kan hun blande sig lidt. Og en mor bliver bedre hørt på Facebook, når hun skriver et eller andet, end hvis hun ringer. Hvor er du moderne? Jeg vil ikke sige, at jeg er moderne. Men så begyndte vi så at skrive bogen. Og til vores store undren, så blev det en bestseller. Den kommer nu i 5. oplag, og der kommer iPhone med og iPad med som lille tillæg. Og alle det går og glæder sig til den nye bog, den også kommer. Men jeg tror, at fordi jeg har holdt mange foredrag rundt i landet, jeg tror, jeg har fået overbevist mange i min alder, lidt yngre, lidt ældre om, at de skal på nettet. Og særligt fordi, jeg har fortalt en meget god historie, og det er, en dame, som hvis søn var rejst til Sydafrika, og der havde han fået en datter, og bedstemoren der havde ikke set datteren i 4 år. Og så kommer barnebarnet, og så ud i lufthavnen og løber lige hen og råber, farmor, farmor. Og grunden var, at lige siden babyen blev født, så havde de skypet sammen hver dag. I hvert fald hver anden dag. Der havde hun talt med barnet. Barnet kendte hendes stemme og vidste, hvordan hun så ud. Og de 4 år, de var ikke spildt. Og en anden god historie, det er min genbo Jutta, som fandt sine børnebørn, som hun ikke havde set i 18 år. Hun var så elendig over det. Og jeg så ked af, jeg ikke ser dem, sagde hun. Så sagde jeg, gå på Facebook, der er de garanteret. Gik hun på Facebook, og nu har hun haft besøg af alle 3 børnebørn, og alt går rigtig godt. Hvor gammel er din nabo? Min nabo, hun er 74. Og hun har egentlig været med på nettet, lige siden jeg flyttede til en lille by, Udby i Sydsjælland. Fordi min søn Henrik, han forærede hende en computer, straks jeg var ankommet. For så kunne hun altid melde ham, hvordan det gik med hans gamle mor. Jutta, hun var ikke vant til computer, men hun satte sig straks til den, og jeg vil sige, hun har siddet der siden.
Hun påstår, hun er helbredt ludoman, men det vil jeg sætte spørgsmålstegn ved. Hun spiller med hele verden. Hun kan kun dansk. Hun er i Afrika, Indien, Kina, nemlig. Hun skal simpelthen, hun er i stand til at spille, og hun sidder der næsten hele dagen. Gitte, du lyder fantastisk spændende. Hvordan får man fat på dig, hvis det er, man vil have dig ud og holde foredrag? Ja, det er meget nemt, fordi jeg har en meget nem e-mailadresse, der hedder gitte@kjær.nu. Eller også slår man bare op på Google, så kan man finde mig alle steder. Og jeg er også på Facebook selvfølgelig. Og der står, og det er under mor på nettet. Facebook, Twitter, og så er der en hel masse andre ting. Hvad er de andre ting for noget? De andre ting, det er, der er nogen, der siger, at Facebook er kun for de gamle efterhånden, eller de ældre. Og de twitter. Og Twitter er fantastisk. Blandt andet så stod jeg på et tidspunkt til en opvisning, flyopvisning, og pludselig så var der et af de gamle fly, der tippede rundt, og alle tænkte, hvad sker der, hvad sker der? Og så et minut efter, så var der en pige på cirka 11 år ved siden af mig, der sagde, der er ikke sket noget, den væltede bare, og piloten har det godt. Hun havde haft en anden 11-årig veninde, der stod over på den anden ringside, og hun havde tweetet i løbet af et sekund. Og jeg gik så rundt og sagde, der skete ikke noget, sådan og sådan, hvor blev det fra? Så kunne jeg pege hen på den der 11-årige pige, ikke? Og det viser jo, at Twitter er hurtigere. Ikke? Men så er der også noget, der hedder Instagram og Pars. Og det er for en snæver kreds, sådan så at ens arbejdsgiver ikke kan se, at man skriver, at man var skidefuld dagen før. Ikke? Altså, det går man mere og mere ind på. Hvad er Skype for noget? Skype, det er en tjeneste, der er meget smart, fordi man kan ringe hele verden rundt, og det er gratis. Mange benytter Skype, ikke? Altså man kan se hinanden, man kan ringe rundt, og kan man se. Det sidste, som jeg gør med Skype, det er, at jeg får en særlig adresse, så ringer jeg til Skype, den stiller om til den adresse, så har jeg en computer stående i køkkenet, og så går den direkte ind og viser min hunde. Så den kan altså bruges til meget, men den med hunden der og overvågning, det er noget af det smarteste. Man kan oprette 10 adresser, og hvis man har 10 værelser, hvad de færreste har. Og så kan man simpelthen se rundt, hele vejen rundt, og det er også gratis. Det er uhyggeligt. Nej, det er dejligt. hvordan kan det være gratis? Det kan jeg ikke svare dig på. Jeg ved ikke, hvorfor Skype er gratis, men det er den altså. Hvad udstyr skal man have for at kunne starte overhovedet? Ja, der vil jeg sige Mac, Mac og Mac. Der er ikke noget, der er så nemt. Nu taler vi lidt ældre mennesker. Der er ikke noget, der er så nemt som Mac. Og en iPad er altså også god. Den får man i skolen. Og hvorfor skulle de ældre så ikke også have den? Mac, det er det, der svarer til Windows, ikke? Jo. Hvad er forskel på de to ting? På PC og Mac, Mac den er lavet sådan, så at man får ikke nogen brugsanvisning med, fordi den er så let at gå til, at den er så logisk, at man kan gå ind i den. PC kan godt være rigtig besværlig. En gang imellem kommer der nogen og spørger, om jeg vil hjælpe dem, ikke? Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det, fordi den kan være meget vanskelig. Men Mac, der er mange, mange ældre, der har købt Mac, altså den der lille, og vi kan se dem komme på biblioteket med den. Ikke? Desværre er det sådan, at det danske biblioteksvæsen, de er ikke så glade for Mac, men det håber jeg, det bliver. Hvorfor er de ikke glade for det? Fordi de ikke omstiller sig, de er ligesom speciale i PC'er. Fordi man skal tænke anderledes. Men hvor nemt er det at gå fra en Windows til en Mac? Det er nemt. Du åbner bare så er den der. Gitte, når jeg har placeret dig foran det her billede, så er det fordi EDB, det er lige så forvirrende og kompliceret i min verden som EDB. Så skal du læse min bog. Så kan du langsomt derhen af få en bedre og bedre forståelse, og der er nogle opgaver, du kan udfylde, og du må gerne sende dem til mig, så skal jeg rose dig. Og jeg vil sige, man kan lære noget af bogen, og den er også nogenlunde underholdende. Og jeg vil sige også, ligesom min søn Henrik sagde, når vi har lavet sådan nogle reklamespots, køb den, før din mor ringer. Hvor kan man købe den? Alle steder. Nu skal vi møde en dame, Ole. Det er en mand, der i mange år har beskæftiget sig med unge mennesker, som ikke kunne klare sig i det hjem, hvor de er født og opvokset. Og han har så haft dem til at gå og hjælpe sig med at fodre dyr og mue. Og ja, de har været ude i naturen, og så er de selvfølgelig også gået i skole. Det er nu sparet væk, så hvad de unge mennesker så laver, når de ikke sover, det er der faktisk kun politiet, der ved.
Han har en stor farm nu, hvor der er rigtig, rigtig mange dyr. Og institutioner har efterhånden fundet ud af, at der kan de gå ud med deres madpakker, så kan de kæle med dyrene, de kan komme ud og kæle med lamaerne, og de spytter kun, hvis de bliver ondskabfulde, og det gør de ikke. Ole er i stand til at trække dem til sig, og det er fordi, de ved, at han har noget mundgodt i lommen. Ole, det her det er et fantastisk specielt sted, du bor. Ja, det må man sige ja til jo, ja. Hvordan har du fået en interesse med at samle på lamaer og fugle og undulater og grise? Jamen, det er vel sådan noget for barns ben, altså, hvor jeg jo var typen, der havde mus og fireben og hvad ved jeg i lommerne, og havde fugle og hvad ved jeg. Og så efterhånden, som man blev voksen, jamen, så er interessen bare blevet ved. Ja. Hvornår er det en lame, spytter? Ah, det gør den for eksempel, når den bliver meget, meget vred. Og den gør det også, hvis den finder noget, den synes er meget, meget lækkert, og som de andre ikke skal. Så altså, vi kender princippet ikke med fingrene i lagkagen, så lamaen, så går den jo ja, rundt og overspytter det hele. Ellers gør de det ikke. Jeg ved godt, der går mange myter om det der med lamaen, der spytter. En lama spytter som en hest barker. En hest er langt, langt farligere end en lama, er min påstand. Hvad er det for dyr, du ellers har her? Jamen, jeg har jo sådan groft taget, som jeg siger, for mus til netop til lamaer. Ikke? Her er lamaer, alpakaer og her får og geder. Og her en masse ponyer. Og igen er det ikke sådan bare, det er ikke bare ponyer, eller det er ikke bare geder. Jeg prøver at have noget, sådan, der er lidt anderledes. Altså valisergederne, som er kendt på, at de er sorte, hvide og på den måde sådan på midten. Jeg prøver at lave små knapstrupper fyldt med en masse pletter. Og så, ja... Fårene, det for eksempel har jeg en del får, der uden uld, så noget Kamerun får og Somalia får. Så det er sådan lidt specielle får. Du blev meget overrasket. Du fik nogle, hvor der var prikker på. Er det rigtigt? For første gang i rigtig mange, mange år, 30 år, pludselig så fik jeg to lamaføl, som netop har pletter, som man kender knapstrupper. Hestene har sådan en Pippi Langstrømpe. Så her Pippi Langstrømpe lamaer nu med pletter. Meget, meget charmerende. Er det noget, der sker, når du vender ryggen til? Ja, altså det var lige før, man kunne have mistanke om, at det var hængsten, ponyhængsten, der har været inde, men den tror jeg altså ikke på. Jeg er fuldstændig overbevist om, at det er Herbert, der er far til de her følger også. Men sjovt er det da. Ole, du snyder lidt, for dyrene kommer, fordi de ved, du har noget i lommerne? Ja, det gør de. Det var et trick, jeg lærte for rigtig mange år siden, at det er en rigtig god idé at have nogle godbidder i lommerne. I det øjeblik, man for eksempel skal ud og have fat i dem, fordi der er sket et eller andet, eller hvad ved jeg, jamen så må de jo gerne være trygge at komme ved og tro, at nu kommer jeg bare for, at de skal have en godbid. Så jo, det gør jeg. Og jo før jeg kan lære dem, det er jo bedre. Ja. Du har beskæftiget dig med det her i mange år, og i mange år har du beskæftiget dig med drenge, som var utilpassede. Det er rigtigt, ja. I 40 år har jeg beskæftiget mig med ja, både drenge og piger, der socialt belastede, der havde det lidt svært enten på den ene eller den anden måde. Og har indtil for ganske, ganske nylig haft det, der hedder et opholdssted, hvor der boede 6 drenge, som vi blandt andet beskæftigede i dagtimerne ved at have noget med dyr at gøre. Men opholdssteder og sådanne institutioner i den situation, at der gudskelov ikke er flere problembørn eller børn, der har behov for hjælp tilbage i Danmark, det er i hvert fald sparet ikke. Det er jo da dejligt, at forældrene har taget sig af sine børn. Ej, det er ikke lige forældrene. Det, der sker, det er, at den aldersgruppe, vi blandt andet har arbejdet med i rigtig mange år, det vil sige børn og unge fra en 15-16 år op efter, dem tilbyder man noget kontanthjælp, og så bliver de anbragt i et værelse eller en lejlighed et eller andet sted rundt omkring i kommunerne. Og der kan de så sidde og prøve at passe sig selv, og det er jo en katastrofe. Og der sidder de så og hygger sig om dagen og kan ikke sove om natten, og så samles de med vennerne ned på busstopstedet? Lige bestemt. Altså, vi har allerede jeg har haft telefonopringninger for nogle af de børn, som så altså, er flyttet fra os, at ja, nogle af dem går rundt ind på Christiania og vil bare tilbage, og hvad ved jeg, bliver bedrøvet med, at stedet det er lukket, og sådan er det.
Men hvem er det, der lukker det? Er det politikerne, eller er det embedsmændene, eller er det systemet? Altså, der er ingen tvivl om, at det er jo kommunerne, der lukker det, sådan at forstå, at kommunerne, de har ikke penge til at anbringe børn og unge, og skal finde de billigste løsninger. Vi håber selvfølgelig, at der kommer til at ske en hel masse nu her i forbindelse med det nye forlig, og de snakker jo netop også om, at vi, altså både den ene og den anden minister om, at de her unge, de skal væk fra kontanthjælpen, og de skal over og have noget andet hjælp på et eller andet måde. Så det håber jeg tror, at der sker noget i, netop, om ikke andet, ja, i den nye finanslov. Men det er jo efter de beløb, man har hørt tale om, så har det jo været dyrt at have anbragt de unge mennesker i forskellige systemer? Slet ingen tvivl om det, og jeg er da fuldstændig enig i, altså en dreng eller en ung, eller hvad det er, der bliver anbragt til et par 100.000 eller derover om måneden, det synes jeg da heller ikke er rimeligt, og det er da heller ikke det, man skal. Og der skal man måske hellere gå ind og se på noget medicinsk hjælp af et eller andet art. Men der er altså en gruppe unge, som ved hjælp af ja, lidt støtte og lidt hjælp kommer på den rette vej, og som på den måde altså bliver sluse ud i samfundet igen. Og selv dem glemmer man i dag, for vi har ikke råd til at hjælpe dem. Men unge mennesker, og specielt drenge, har jo problemer med at sidde stille og skal ud og røre sig. Ikke? Så derfor sådan et sted som her, hvor der er dyr, og hvor man kan gå og mue og fodre og hygge sig og slappe af. Det er vel det, drenge har behov for? Lige nøjagtigt, og i høj grad skal vi heller ikke glemme, at sådan et sted som det her, det vil være helt oplagt også til de piger, der sidder og drømmer om hesten i danstimerne og hvad ved jeg. Det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Det er jo en beslutning, som politikerne har taget. Men har du haft kontakt til nogle af kommunalpolitikerne og så sagt, at det her er så helt tosset? Jeg har skrevet en meget, meget længere redegørelse og et brev blandt andet til ministeren selv om, hvad jeg synes, der skal til og hvad man skal gøre i stedet for et eller andet. Men jeg må nok sige, at ikke engang ministeren gider at svare på sådan et brev, så jeg ved ikke, hvor demokratiet er inde. Vi har virkelig gjort meget for det sted, jeg var ansat på. Jeg vil godt lige sige, at det er ikke ministeren, men det er embedsmændene, der beslutter, om der skal svares eller ikke svares. Men det, du kan gøre, det er, enten kan du tage ind, eller også kan du skrive på Facebook til ministeren. Ja, men det er det, vi har forsøgt, altså igennem de elektroniske medier, der har vi sendt direkte til socialministeren, og der var ingen reaktion altså overhovedet. Det var. Nå, men det her, det er, du er blevet fyret på gråt papir, har fået 10 års løn og pension og så videre, så du kan drive det her videre. Ja, tak skal du have. Jeg har ikke fået en krone. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor ikke? Jamen, det er jo fordi, at stedet er lukket i et nu, og man kan sige, at banken besluttede at lukke kassen i. Så der er ikke noget efter 25 års tro tjeneste, så på samme sted. Så blev det bare til, at jamen, vi måtte lukke her nu, og så oven i købet havde vi to drenge, som vi måtte anbringe et andet sted. Det, der så er sket i mellemtiden, som jo er rigtig, rigtig ærgerligt, det er, at jeg i løbet af sommeren har haft tre henvendelser om der var ledige pladser på det sted, vi så havde haft før. Men det var jo desværre lukket og for sent. Og hvor var de tre henvendelser fra? Det var fra tre forskellige kommuner, hvor deriblandt var den ene dreng, som havde forladt os før tid, der meget gerne ville tilbage. Jamen, der er et eller andet, jeg ikke rigtig fatter. Tre kommuner ringer til dig, og så siger, kan du ikke tage dem der? Betaler de så ikke bare til jer, så I kan åbne igen? Nej, det gør de ikke, fordi i sådan et system som det, der hedder et opholdssted, der skal være dels en bestyrelse, og man skal have nogle godkendelser, og hvad ved jeg. Og det er jo klart, sådan som branchen er ramt lige nu, så selvom jeg havde søgt på at få vil godkende sådan et opholdssted igen, så havde man garanteret ikke fået lov til det, desværre. Så det er virkelig, virkelig op ad bakke for at få sådan et sted op at stå den dag i dag. Når du siger, at det er et problem med det, er det så på grund af alt det incest, der har været talt om? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at det her, det er første omgang, så handler det her om økonomi. Og så handler det om, at dem, der sidder og styrer sådan noget som det her, de synes, de har fået en fantastisk god idé. Og det er, at alle, hvad der er, sådan nogle børn og unge, de skal ud og i plejefamilier. Og det er da også en rigtig, rigtig god idé. Hvis plejefamilierne har ressourcerne, eller de magter at have med den type problemer at gøre, som de børn og unge har i dag. Så som jeg har sagt hele tiden, jeg tror, at der bliver en rigtig, rigtig god forretning i løbet af 3-4 år at hjælpe alle de plejefamilier, der nu går ned,
som familie, på grund af, at man får så mange og tætte problemer tæt ind på livet i sin dagligdag. Så får psykologerne endnu flere penge? Så er der penge, for det, der er penge til dem. Ingen tvivl om det. Og dem finder man, dem skal man nok finde, ligesom man finder til statsministerens skattekommission? Ingen tvivl om det. Dem skal man nok finde et eller andet sted, når først man når dertil. Ja. Nå, men Ole, du keder dig ikke i det daglige, fordi du har rigtig, rigtig mange dyr. Ja, det må jeg sige ja til. Der er jo nok, hvis jeg går rundt og tæller hver enkelt individ her, så er der jo langt, langt over 100 dyr. Og dem går jo så og prøver at passe fra morgen til aften og holde nogenlunde ren ved dem. Samtidig så er det jo mit store ønske, at der netop vil komme en masse institutioner, børnehaver, fritidshjem, skoler og hvad ved jeg, og tilbringe en dag herude sammen med mig og med dyrene, og de er allerede begyndt at komme, og synes jo, det er fantastisk at komme så tæt på så mange forskellige dyr. Og stå og kæle med en hest, der kommer og nysgerrig. Har du noget at spise? Jamen, det er jo rigtigt. Altså, de kommer hele tiden og vil have et eller andet, fordi de har en forventning om, at selv børnene har noget i lommerne, hvad de så har, når de er her. Ja. Hvordan foregår, eller hvordan kan en dag foregå her? Ja, men altså, hvis man kommer her som institution, og man kommer tidligt nok på formiddagen, så er jeg selvfølgelig venter jeg selvfølgelig med at gå rundt og fodre og sådan noget, og så kan børnene være med til det. Så går vi rundt, og så snakker vi lidt om alle de forskellige dyr. Hvorfor spytter lamaen? Hvorfor sparker hesten? Hvor hurtigt kan skildpadden løbe? Hvad er næsbjørnens livret? Og når vi har været alt det der igennem, så er børnene som regel fuldstændig bumpe, og så vil de meget gerne have lov til at sidde her, for eksempel at indtage deres frokost og deres drikvarer, og så er der fri tøjler til, at de kan rende alt det, de gider. Så det er en fornøjelse. Hvor kan man se mere, læse mere, høre mere om det? Du har ikke nogen hjemmeside, men du har et telefonnummer. Jeg har et telefonnummer, ja. Det hedder 23 26 19 60. Der kan man i hvert fald komme. Så skal jeg nok fortælle, hvis man... Ja, de kan ringe til mig på den måde. Ja. Og det ligger så langt ude, så man skal have vand med til kraverne, for det, de er dårligt nok vinde uden. Hvordan finder man det her sted? Ja, man finder det her sted ved, at altså, det ligger i Eskebjerg, som jo er verdens navle, skulle jeg til at sige. Det ligger jo her ved det fantastiske Havnsø og Vesterlyng, en af Danmarks bedste og fineste badestrande, har vi kun 2 kilometer herfra. Her er 18 kilometer til Kalamborg, 6 kilometer til Jyderup, så det er meget, meget nemt. Og selvom du siger, at det ligger helt herude, hvor kraverne vender, eller hvad det var, du brugte, så er jeg nødt til at sige, at der er 5 minutter ned til bybussen, så længere er vi ikke væk. På Danes Plads på Frederiksberg, der er der en frisk gallerieejer. Hver gang der er en udstilling i Forum, så møder han op med sin egen lille private udstilling, hvor han har kunstnere, der er lige så store og lige så kendte, som man kan møde i Forum. Per, når der er kunstudstilling i Forum, så laver du din egen separate udstilling her på Danes Plads? Ja, vi prøver altid at være i bedste opstilling. Det kunne jo være, at nogle af de mange kunstinteresserede lige så svipper omkring os, i og med at vi ligger lige ved siden af. Jeg kan huske en gang, jeg var til begravelse i Esbjerg ved min onkels kone Marias død der. Der sidder jeg og kigger op i loftet over i Sædding Kirke, og så siger jeg, hvad skal der nu have, når alle drengene kommer i Forum? Og der besluttede jeg at tage min opsparing, og det var Scott Olsen-billeder. Jeg har samlet 68 billeder i de 6 år, jeg har været kunsthandler for ham, og dem viste jeg, og det blev en stor succes. Og vi sidder her foran noget abstrakt, som ikke ser ud af noget som helst, men har et navn. Den hedder ganske simpelt Drueplukkeren. Det er Miró. Vi er i Catalanien, i den lille landsby, hvor han kommer fra, hvor alle hans motiver vender tilbage til. Med ganske få undtagelser nogle år, han var i Paris, hvor han malede meget kvinder. Men kvinder og landskaber. Og der er en sort ring med en drue inde i. Er det på den måde, man kan se, at det er en drueplukker? Ja, det er signalet, så alle kan være med. Det er signalet. Hvordan skal man ellers tolke sådan et værk? Jamen, det er hans begejstring for landet, som jeg jo selv har, så jeg forstår ham jo så inderligt. Altså, den duk, der er om morgenen, og de ting, man oplever ude på landet, duftende og sådan noget. Nu er jeg selv flyttet ind til byen i min mors lejlighed, så jeg higer efter at komme ud, hvor der er noget duft og noget hav og noget luft.
Og så i forbindelse med den her specialudstilling, der har du så fundet en masse kunstnere frem. Hvem har du fundet? Ja, vi har prøvet at tage toppen af poppen af det, vi nu har. Vi har et gammelt billede af Kurt Trampedach, meget, meget flot billede. Vi har en Richard Mortensen fra 1943. Vi har musisk hav af Egil, og vi har fundet så mange fine ting frem. Det billede af Mortensen der fra 43, det er ikke den stil, han er fortsat med? Nej, der er han brudt i linjen og meget inspireret af Cooper-folkene. Det er så tydeligt at se. Det kunne som have været en Picasso også. Altså, alle gutterne var jo i Paris, og de har inspireret hinanden helt vildt. Hvad er det, der gør, at Paris trækker så meget på kunstnerne? Ja, de har deres eget ministerie for udenlandske kunstnere. Lige i øjeblikket er der 60.000 med forfattere og filmfolk og kunstnere dernede, så det er jo en metropol for kunstens verden, og der er en særlig charme i Paris. I øvrigt så er det største rejsemål for danskere også. Du har mange forskellige kunstnere. Hvor mange forskellige slags kunstnere har du billeder af? Jeg ved ikke, hvor mange forskellige vi har, men vi har en udlægger, som hedder spansk kunst. Vi har ikke andet et enkelt oliebede, men vi har i grafik, der har vi Antonio Tapies, Antonio Sauer og Bonifacio. Vi har en meget flot spansk samling, som min far skabte interessen for i sin tid, som vi har fulgt op på. Og du taler om din far, du er blevet flasket op med kunst hele dit liv, ja. Og nu manipulerer du med din egen søn, så han bliver flasket op med kunst. Ganske simpelthen. Det går videre. Og jeg tror, jeg har billeder, hvor jeg er 2 år, hvor jeg sidder med alle de franske kunstbøger i sådan et stort fad og kigger på Van Gogh og Gauguin og dem alle sammen. Sådan, det hænger ved. Men din søn Claus, han har haft en kedelig oplevelse med et af malerierne. En kedelig oplevelse med et af malerierne? Ja, hvor det var han, der var nogle ansigter på. Det var som barn. Altså, de mange hoveder og Trampedach, dem har han virkelig svært ved at løbe forbi, når han skulle besøge farfar. Og det har nu går det bedre. Den næste kunstner, du har, det er en helt anden type. Ja, det er på fredag, hvor vi prøver at vise den konkrete kunst. Vi har jo altid hængt meget i med kobrakunsten, men vi vil godt prøve at give den et skud til den anden side. Og det er Inge Palsborg, og så er det Jens Peter Kellermann i skulptur. De er som 2 enægge tvillinger, de har altid udstillet sammen, og det gør de så også her. Og der laver vi et lille show her på fredag, kl. 3, er man velkommen. Og de vil være til stede begge 2. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera.